Ja, der kan huske tilbage i tiden, vil nu tænke, han taler længe. Og andre, der har fulgt mig i nyere tid, vil vide, at jeg på mine ældre dage har lært og begrænsningens kunst, og det har jeg der altså taget sådan 70-75 år. Deromkring. Jeg er begyndt at holde foredrag, hvor jeg slutter til tiden. Hvad er der så sket siden, da jeg fyldte 70 år, her for et par dage siden? Jo, jeg har skiftet avis, og det er jeg meget tilfreds med, at det er min chefredaktør og cheftekniker, der står dernede. En god lokal avis. 24 timer, det passer mig fint. Jeg har nattevagten, de har dagvagten. Så er det bare. Jeg holder også lavet foredrag og laver byvandringer, og nogen siger, at heldigvis så holder jeg mig i form til de der sports. Når jeg går for stærkt, er der nogen, der siger, at det er som rent pensionister. Men jeg er langt forud for dem, og så står og venter på, at de skal komme. Men det er det bare. Jeg nyder min børnebørn, der hjælper mig på utrolig mange måder. Ikke kun med haven, men også med det meget tekniske. Jeg har ofte været ude for, at de kære børnebørn, der kommer en mere senere, Tobias er ikke nu, de siger, du skal bare lige gøre sådan, hvorfor, altså gør lige sådan på bum, siger de så, det er meget enkelt, siger de så, og hvis det er for enkelt, så kan en af børnebørn finde på at sige, spørg dog Google. det er ikke bare Google. Ja. Marianne er heldigvis også blevet endnu mere interesseret i vores lokale historie derude. Marianne er med i vores lokale historiske forening, og det er jeg glad for at få tit sådan lidt opbakning og rygdækning på en eller anden fornuftig måde, hvor Marianne siger, kunne man også gøre det sådan, kunne man gøre det sådan, og du skal lige tænke på, og så videre, de har ikke alle de forudsætninger, og jeg får noget godt indspark. På mange måder. Marianne er virkelig by- og historieinteresseret herude. Nu er det jo sådan, at Claus var inde på, at vores lokale historiske forening, som jeg startede hjemme på spisebordet for næsten 24 år siden, den har jubilæum her til næste år, 25 års jubilæum, og vi er så glade for at kunne låne kommunens festsal, som vi er begyndt at kalde den udadtil meget, for vi har det festligt og dejligt deroppe, og vi er glade for det. Der fejrer vi 25 års jubilæum til næste år i alle velkommen, og vi har også allerede bestilt musikalsk underholdning, for at det skal være løgn. Sådan er det. Det er en af vores lokale, som du kommer til at læse om et stykke tid i vores blad. Hvor er svigersønnen? Han er der. Jeg sidder der. Du knakket. Han, jeg vil ikke sige, at han overrasker, det gør han ikke mere. Han glæder os gang for gang med forskellige aktiviteter. Nu her sidst, Lena og jeg var lige en smuttur ned til sydlige varme. Og så det kom hjem, så er vinter, så er der kommet vinterdæk på bilen. Nej! Den er sker så. Og nogle gange, når du kommer hjem, så er det helt livet rundt omkring ind til naboerne. Her naboer efterjusterer også, så når det begynder at vokse igen. Så det har vi det fint med. Så vi har græsset slået også. Han er meget efterspurgt. Ham er vi rigtig glade for. Det var vi der kom hjem, så knap der er vinter det på. Det skal vi ikke engang skrive mere på. Så er det. Og så var der nogle vågne naboer, bilen var væk. Ja, vi har naboovervågning på den positive måde. Så jeg synes, at Anette sidder derovre. Anette er begyndt på slægtsforskning, som jeg pustede med for mange år siden. Det var dengang, man gik på arkiverne og bad om at få lov at låne kirkebog, og hvis man var heldig, så fik man lov at låne en. Så kunne man komme igen dagen efter og læse den næste, fordi der var helt opladet. Men nu gør man det hele på nettet, og det gjorde jeg også for mange år siden, og begyndte at finde ud af osv. Men tiden forandrer sig, og nu kan man finde endnu mere, og det går endnu hurtigere. Og Annette har, inden jeg fik set på ham, så bum, er du klar over det? Så har vi fundet meget mere familie, og det er jo spændende. Annette bruger nye værktøjer, og siger, det er jo helt fint, så bruger nogle af de gamle.
data, jeg har indplaceret og henter over, er det ikke sådan, det hedder det? Så det data siger lettet til mig. Er du klar over, at jeg har en anden farfar, end det, der står på papiret? Det skal lige tænke om. Jeg kan godt lige se sådan noget. En anden farfar, end det, der står på papiret. Så siger jeg, jamen, det betyder så, at så har jeg også en anden far, end det, der står på papiret. Så siger hun, jeg er kemiker, og jeg er tekniker, og jeg er analytiker, så du må tro på, hvad jeg siger. Ja, det var godt. Jamen, sådan er det. Jeg har konstateret, at jeg har en anden. Kunne det ikke være interessant for dig at finde ud af, hvem din far er? Det gjorde vi så, og det viste sig, at Annette havde ret. Sådan er det. Det ved sikkert alle sammen, at 10% af alle tilstedeværende har en anden far, end det, der står i kirkebordet. Jeg er så ikke en af de 10%. Og så siger jeg til Annette, hvad er det, du har fundet frem til? Jamen, det er en familie Jacobsen, og de hedder til på Fyn, Middelfra, Odense. Så siger jeg, var der en, der hed Erik? Ja, siger Annette. Ja, han er sådan her gymnasielærer, han var sådan en forlægskonsulent og lignende. Siger jeg, prøv lige at se folkeskifter, hvor boede han i 40'erne? Ja, der boede han i Gentofte. Kan vi komme lidt nærmere? Ja, han er boet på nabovejen til det, hvor du boede. Nå, jamen så... Og vi har også besøgt noget af min nye familie, for at I skal være der. Sådan kan det jo ske så meget. Så jeg kan anbefale, eller jeg kan advare mod en kronisk beslægtstavle med DNA-analyser og lignende, fordi det kan komme i mit tilfælde noget meget positivt ud af, og man kan også opleve noget andet morsomt. Nu vil jeg slutte med at sige, at de fleste af jer har fået ud af, takket ved Claus, fordi jeg havde set et billede hjem. Det var lettere at beskåret billede, og jeg havde ikke set de der tre tomme. Jeg var kun optaget af museet. Men vi har haft en fantastisk ferie sammen med vores niece og hendes gode venner. Jeg kan kun anbefale at tage til Kanarieøerne på det rigtige tidspunkt af året. Sådan er det. I øvrigt, så kan jeg også anbefale at tage på ferie med Lene. Hun er perfekt at tage på ferie med. Også at være sammen med på ferie. Fremover, når I ser de der mails, så vil der måske stå, ikke afsendt fra Dragør, men fra en alternativ adresse. Vi har besluttet, at vi vil rejse lidt mere. Sådan er det. Vores valgsprog er, som nu og fremover, vi samler kun på gode oplevelser. Så skål! Skål!